Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Bisgård. Her er fat på en rigtig god vintergummistøvle, lavet i 100% naturgummi. Den har den her flotte blå farve, og så er der lige så man kan stramme ind heroppe i toppen, så den sidder helt til, og der ikke kommer sne ind i støvlen. Det er lædersnøre, der er i her, og indvendig er den foret med rigtig uld hele vejen ned gennem støvlen. Sålen er en termosål, og igen med uld ovenpå, så der er simpelthen dobbelt uld nede i bunden, så her kommer man altså ikke til at fryse. Støvlen her er god bred i det, rummer godt, så man skal lige huske måske at tage nummeret mindre, end man normalt vil gøre. Blød og fleksibel i sålen. Har du lyst til at vide mere om gummistøvlen, så spørg mig, eller kig forbi.